Hej YouTube. Så skal vi spille videre på vores Let's Play. Ja, Let's Play. Og nu skal vi... Episode 1, den kommer så ikke lige op. Men episode 2 og 3, de kommer op. Og det har jeg så tænkt mig at fortælle i den her video. Og jeg tror så ikke, at episoden de bliver mere end 5 minutter lang. Men så skal der nok komme mange af dem. Nej, vi skulle hugge det der store træ. Hvor stort er det lige? Er der overhovedet noget derinde? Og det er bare et helt normalt træ, jeg gad at hugge. Okay. Okay. Det var nok et mærkeligt træ. Ha! Død. Nej, som jeg sagde, så bliver videoen ikke 5. Så bliver de 10 til 5 minutter lang. Måske mere. Jeg aner ikke, hvor langt de bliver. Men i hvert fald, så skal vi dræbe de her griser. Nej, vi skal lave en farm. Jeg gad virkelig ikke at fælde det der træ. Find et stort træfæld. Jeg skal bare finde nogle træer. Eller skal vi gå ind i kisten med alle vores sten og ressourcer? Jeg tror vi går ind i kisten med alle vores ressourcer. Så tykker jeg også vi skal det. Jo. Så skal vi åbne døren. Hvad? Sådan der. Og i hvert fald ikke sådan meget kun tilbage. Så skal vi lige lægge det. Hvorfor skal vi til det? Bare det. Og jeg har også så mange fakler. Så det kan være lidt lige meget. Dum. Hvad skal vi nu lave? Hvad skal vi lave? Så er vi lige nogle flere kister. Så tror lige vi tager den der kiste eller mig en til. Skal vi ikke lige få lavet nogle nye ressourcer? Jo, vi skal lige lave nogle nye ressourcer. Så stik. Det kan vist ikke gøre det. Det her kan vist være at gøre det. Ja. Der er sådan en stak der. Nå, jeg skal huske, at vi skal have 2 ting hver. Sådan der. Vi skal i hvert fald have... Til at starte med skal vi i hvert fald have 2 sværd. Sådan der. Sådan der. En stenhakke. En stenhakke mere i hvert fald. 2 skovle.
Ja, så tror jeg, vi har alle de ressourcer, vi skal bruge. Sådan der. Og 2 ting der. Ved du, vi mangler noget mad. Sådan der. Og vi skal så nogle blokke til at sætte af med. Hvor lang tid har vi filmet? Tjekker vi lige. Ja. Så jeg tror, vi stopper videoen her. Det var ikke så meget, vi fik set. Men næste, der skal nok ske noget. Vi ses YouTube.